Kapitel 3. En refleksion over, hvorvidt vi kan være begge dele. Altså, kan vi i det ene øjeblik være den, som bliver drænet af en energivampyr, for så senere på dagen selv at blive en energivampyr? Se lige det her scenarie for dig. Du tager på arbejde, og så bliver du overfaldet af en kollega, som overdænger dig med den samme type frustration og den samme brok. Eller du er hjemme omkring et familiemedlem, som gør sådan cirka det samme. Og når du så kører derfra og kommer hjem og sidder og snakker med din partner, hvad er det så, der sker? Er du så den, hvor det vælter ud, og som sidder og genfortæller om alt det her brok, som du nu har stået model til? For hvis det er tilfældet, så kan det jo være, at din adfærd faktisk bliver en energivampyr-adfærd. Så hvordan bryder man sådan en kædereaktion? Ja, det kunne man gøre ved at sige, 1. Jeg giver dig lige en kort opsummering her på det, jeg har stået model til, og jeg gør det 2, for at du skal hjælpe mig med at blive tydelig på at sætte nogle grænser næste gang. Så du skal altså 2 lige hjælpe mig med at blive skarp på, hvordan får jeg stoppet det her ved at sætte nogle grænser næste gang. Og så er der det her energidrænende felt, som kan opstå i sådan en surhedskultur. Altså, det er sådan en gruppedynamik, hvor man sidder og brokker sig omkring ledelsen, eller sladrer om de andre afdelinger, og hvor man sidder sådan og udgyder sådan negativ snak, eller faktisk gift, og der er ikke så meget fokus på, hvad det var, man selv lige kunne gøre, og hvad det var, hvordan man selv lige kunne lave nogle ændringer, eller rent faktisk få fortalt med de rette personer omkring den her problematik. I stedet for, så kører der den her sladder. Hvis du ryger ind i sådan en gruppedynamik. Her skal du være opmærksom på også at beskytte dig selv, så du ikke taber ind i sådan en gruppedynamik. Og du kan gøre nogle forskellige ting. Ja, du kan gøre helt fysisk, kan du gå forbi eller flytte dig. Og er det ikke muligt, at du er nødt til at sidde i den her gruppe, ja, så kan du skærme dig selv eventuelt ved at bruge nogle hørebøffer. Er det heller ikke muligt, så kan du ty til den, som faktisk måske er den bedste af dem alle sammen. Det her at melde ud kort og kontant, at du ønsker faktisk at være en del af den her snak. Den er angstprovokerende, og den kan også afføde nogle reaktioner fra dine kollegaer med noget skepsis og noget surhed, fordi nu udviser du faktisk en adfærd end den du plejer, eller end den, som er typisk i den her gruppementalitet. Det du gør ved at melde ud sådan der, det er faktisk, at du lever ud for dit eget værdikodex. Så du lever ud for dit eget normkompas, kan man sige, for hvad du synes er rigtigt og forkert. Så du begynder også at tage ansvaret på dig ved at sige, at jeg ønsker faktisk ikke at være en del af den her sladderklub, og jeg vil gerne være ærlig. Så det kunne jo være noget. Ærlighed, mod til at gå til rette vedkommende, som kunne løse problemet, eller hvor problemet er. Det kan handle om, hvad vil jeg gøre helt konkret for at ændre nogle ting her på min arbejdsplads, eller i hvert fald min egen arbejdssituation, hvis det nu er på arbejdspladsen. Eller i en anden gruppedynamik, hvad vil jeg gøre her med min adfærd for at ændre nogle af de her ting. Så du tager faktisk ansvaret på dig, og du opnår på den måde også at få en helt anden power, som før nævnt, og at du får magten tilbage i dit liv. Der er noget meget centralt i det her med at kunne leve i overensstemmelse med sine værdier, og leve i overensstemmelse med sit moralske kompas. Og formår du det, så formår du virkelig at få noget, som er brugbart, konstruktivt og positivt ind i dit liv. Her til sidst vil jeg lige komme med en kort opsummering. For nu har vi jo ligesom været 1, 2 og nu er vi ved 3. kapitel, så der har været meget information. Så du får lige en kort opsummering her. Ja, andre mennesker kan påvirke dit energiniveau. Og er det mennesker, som er negative, vil de kunne dræne dig for energi. Det du kan gøre, hvis du står over for en energivampyr, det er, at du kan give ham eller hende 2 valg. Så du kan gøre 1 og sige, ja, vi kommer ikke til at snakke mere om det her. Det er nyttesløst. Til gengæld så vil jeg gerne snakke med dig om alt det, som du tænker er positivt og konstruktivt, som du kan gøre gerne allerede fra i dag. Hvis ikke det er tilfældet, så er jeg nødt til at afslutte samtalen her. Men du skal vide, hvis det ændrer sig, så ring til mig. Så kommer jeg og hæpper på dig, og jeg skal stå på sidelinjen, og jeg ved dig bare det bedste. Det er det bedste, jeg kan gøre indtil videre. Jeg gør os begge 2 en tjeneste ved at melde det her ud. Så er der, hvis du selv er en energivampyr, så er der sådan 6 punkter, som du skal tune dig ind på. 1 er, at du skal stoppe. 2, du skal flytte fokus. 3, du skal acceptere, at det er dit ansvar. 4, du skal tage en beslutning. 5, du skal være konkret og specifik.
med, hvad du vil gøre allerede fra i dag. Og nummer 6, du skal bruge din rationelle tænkning, altså du skal bruge din fornuft, ikke dine følelser. Så er der den her gyldne leveregel, som er god at have med i baghovedet, som lyder: ingen forandring, som er betydningsfuld, er nem. Jeg håber, at det her har givet dig noget inspiration og også noget mod på at komme i gang med at arbejde. Hvis det her er en tematik i dit liv, rigtig god fornøjelse.